Her kommer en lille fortælling om vores byggegrund, som vi købte for 2,5 år siden, og hvor der gerne skulle komme til at stå et hus her midt i det hele. På sigt, grunden til at vi købte det var den her lille lund med de store træer, som kommunen ejer herinde midt i Gørding. Og også at det ligger inde midt i Gørding der. Vores indgang, det er herude, der står nogle lygtepæle, så vi kan gå en masse gode aftenture ud. Så vi får de høje træer, som om vi boede langt ude i ingenting, men alligevel tæt på naboer og et bysamfund. I flere år der har vi bare ladet det stå, resulterende i at skrapper og græs og ranunkel primært har haft magten. I år der har vi så slået det, også fordi vi satser stadigvæk på at skulle bygge i år. Men vi skal stadigvæk lige have solgt vores eget hus, inden vi kan komme i gang. Så derfor har det hele altså slået nu, og det var så heller ikke specielt meget biodiversitet i. Men vi vil gerne have en grund med rigtig meget biodiversitet på sigt. Og jeg kan da lige vise den smule, vi har gjort. Det er nabohuset. Hernede i bunden, der har vi en grænse op mod Gørding skole. Og langs hegnet her, der har vi plantet en masse forskellige træer. Det har vi gjort for 2 år siden. Der står hassel og pil og lidt bøg og lidt tørst. Men der er lidt bær på. Så det ikke er store. Vi har nu ikke set nogen citronsommerfugle. Hyld har det ikke så godt. Det var en eller anden blommeart. Noget af det er sådan noget selvsået, vi har flyttet herhen. Så hvad det bliver til, det er lidt spændende. Men det har vi altså langs hele den her kant. Man må sige, lige den der pil dernede, den er blevet rigtig stor på 2 år. Det er jo dejligt. Der er også en dværgpil her. Bagved her, der har vi et fint hegn af, det kan jeg ikke huske. Paradisæbler måske. Nogle røde bær har de nu. Men det er så kommunens, og jeg ved jo aldrig, hvad kommunen finder på, om det en dag bliver barberet ned. Så derfor planter vi lidt selv langs hegnet, og med tiden udvider vi det nok også, så det bliver bredere. Her har vi også en rest af skrapper. Og vi har en bunke her af alt det, vi fjernede fra sidste år, der får lov at ligge her. Og man kan sige, at de her skrapper, de sætter sig endnu flere frø, men betragtning af, at der bare ligger læssevis af frø i jorden, så gør det nok ikke den store forskel. Vi har lige ryddet et bed her til nogle flere ting, vi skal have med fra vores nuværende hus. Lidt flere hyld og hassel, og så det bliver en lille planteskole. Jeg har også derhjemme haft held med at så hulgravet kodriver her i foråret, så nu står nogle potter. Så de bliver plantet lidt hist og pist her til efteråret. Jeg tænker, det er lige varmt nok endnu, fordi vi har ikke noget vand herude, vi kan ikke vande dem. Det her, det skulle være en stenbunke med sten, vi har samlet. Men så er den groet til med noget, som jeg ikke endnu har fundet ud af, hvad er. Så derfor så har jeg har et princip om, at jeg hører ikke noget op, jeg ikke ved, hvad er. Så derfor har jeg ikke fået fjernet det fra stenene. Det skulle jo ellers have været sådan et godt sted for smådyr at sidde og varme sig. Men jeg tænker da også, de er ret så fine. Ja. Og der var også lidt ferskenpilurt, tror jeg, herinde. Det stakkels kastanjetræ, det var jo ikke særlig hjemmehørende. Hernede i hjørnet har vi, det er næsten det eneste
dyre træ, vi har købt i potte. Den her skovfyr, den vokser også godt. Ellers er det meningen, at vi skal have kompoststation hernede i hjørnet. Også for at skærme over mod den offentlige sti, som går lige herinde i skovbunden. Og bag skovbunden. Så har vi så nogle små nobilis grantræer. De er jo heller ikke hjemmehørende. Dem har vi, fordi det er vores pensionsopsparing, at når vi bliver gamle, så kan vi gå og skære grene af her til pyntegrønt og sælge til hele byen. Så det er det. Altså vores have bliver jo ikke fuldstændig hjemmehørende alting. Cypressen der, den er jo heller ikke. Så det er også, selvfølgelig er der også plads til noget for vores egen skyld. Men biodiversitet prøver vi på at få. Der kommer nogle bregner, vi har hentet hjemme fra haven. Det er ikke nødvendigvis sikkert, det er en hjemmesførende sort, men de gør en masse godt. Og vi kan godt lide dem. Blomme. Heller ikke hjemmehørende. Her kommer et par enebær, som måske klarer sig, måske ikke. Og så har vi det her hjørne hernede med brumbær i det her skovbrynet. Vi har sat et par pinde for at vide, hvor de går til. Og sige, det er der, de må gå til. Og så er det ellers meningen, vi er nødt til at fortsætte med at slå det her, for ellers så breder de sig jo. Men det er jo fint som det er. De får lov at være her. Og det giver jo også en god afskærmning over fra stien, som går bag. Et lille pæretræ står her. Så har vi fået nogle tornefri bomber, vi sat her. Det kan være, at det på et tidspunkt skal flyttes, men nu står det der. Her har jeg så fået lov at lade et stykke stå uden at blive slået, mod at fjerne skrabber og brumbær. Så det gør jeg. Så det er faktisk mest græs og skvalkål. Der var et vældig summen af græshopper og så videre i sommer. Så har vi nogle æbletræer. Lidt reps solbær. I den der lille bunke græstørv, der boede der faktisk en kæmpe gedehams. Stor gedehams hedder den vist bare. En sommer. Det var ikke den her sommer, det var sidste sommer. En eller anden grund havde den slået sig ned her. Men det var nu ikke fordi vi mærkede meget til den. Måske havde den ikke så meget held med at formere sig. Lidt kultiveret hindbær. De er selvfølgelig heller ikke hjemmehørende. Sådan her solbær heller ikke. Endnu et æbletræ. Og et bed. Ja, dræbersnegle har vi også. Som jeg lige har gjort klar til at få sat nogle forårsløg i. Vi har prøvet tidligere at sætte forårsløg, men de overlevede ikke. Jeg tror, lerjorden her, den var for våd til dem. Men nu prøver jeg at sætte dem i sådan en lille høj, se om det hjælper. Ja, så har vi vores sådan lille cirkelbed her. Eller mit. Det er ikke Peters. Hvor jeg har dels sået noget og dels plantet noget ud, efter hvad jeg har fundet. Og sået hjemmefra i potter og plantet ud. Og det er også meningen, det skal jo flyttes lidt rundt på grunden, når vi har fået bygget det, der er værd at flytte med. Her er for eksempel Merian og filtet kongelys. Selvfølgelig tisler og røde kløver. Kongelys med frø. Dagpragtstjerne med masser af frø. Måske er de smidt. Endnu mere filtet kongelys og Merian.
en enkelt lyng, jeg engang har fået en potte, den kom med. Nu må vi se, hvad den bliver til. Det er nok heller ikke en det er nok en kultiveret sort. Og ligesom den Astros her, den er heller ikke hjemmehørende. Et lille stykke her med alt muligt, der er sået på jorden. Kadost, tror jeg det er. Den der blomster. Sætvejbred. Ja, så kommer der en lille busk her, og sådan er hjemme fra Kulturhaven. Jeg ved simpelthen ikke, hvad den hedder, men den har sådan nogle fine. Den bliver ikke så stor, og den har nogle rigtig fine blomster i foråret, som insekterne er vilde med. En kongelys, som jeg håber når blomster i år. Den er vist lidt sent på den. Hvad har vi mere? Kællingetand. Endnu en kongelys. Det er ikke kællingetand. Er det det? Nå. Jo, det er nok kællingetand. Jeg ved, jeg tænkte på torskemund, men det er jo ikke den. Ja. Så har vi en stedsegrøn caprifolia på vej op her. Den er heller ikke hjemmehørende, men den kan jeg altså ikke undvære. Den har jeg taget med. En Miriam Røllike med en bi. Er en slags, dem har jeg ikke rigtig lært. Hårdt hivet. Tror jeg da nok der. En masse af rødkløver, dem skal jeg nok få bøv med. Mere Jan, og derinde står en enkelt kæmpekonvalg. Ja, så kommer der en cotoneaster af en slags, som heller ikke er hjemmehørende. Dværgpil, den er gravet op på vores sommerhusgrund i Blåvand, så den tænker jeg er ret hjemmehørende, men om den var god her, det må vi se. Altså en busk, som ikke er hjemmehørende. Rabarberen er heller ikke. Skovjordbær dernede. Fint. Måske skal jeg til at luge lidt mere her, for at den ikke får en chance. Og for ranoblen, som jeg også får mit hør med. Krybende læbløs, tror jeg den hedder. Det kan måske godt være, at det er en dyrket art. Eller hvad hedder det? En forædlet art, det ved jeg ikke. Den er også hjemmefra. Oprindeligt her. Lidt iris. Og en lille bitte Christian. Den laurbærkirsebær, den har jeg sådan diskuteret meget med mig selv, om den skulle med herud. Det kom den så nu. Den har jeg ikke hjemmehørende. Men det der med at finde noget stedsgrønt hjemmehørende, for at få noget til at fylde lidt om vinteren, det synes jeg er en udfordring. Resterne af margaritter. Mere rødlige. Der var det. Og hvid snære har jeg også fået med mig fra
nuværende have, den kommer sig selv i vores nuværende have. Den er, synes jeg, er ret fin. Den står faktisk også lidt grøn om vinteren, som regel. Sådan nogle små ture. Ja, der er vist mest ikke så meget at sige om. Den her, måske er det en hør, det kan jeg ikke helt sikker på. Et lille træ, som måske er selvtået. En eller anden blommeart måske. Sankt Hansurt. Det er vist, hvad jeg har her. Og ja, det var vist, hvad jeg har at fortælle om. Har et par bunker træ til smådyrene med alle glæder. Jeg glæder mig til at få noget vand herud. Og selvfølgelig alt muligt andet. Lidt mere krat og så videre. Så vi går og planlægger, men hvad det hele ender med, hvad vi skal have vores, det må jeg fortælle om en anden gang. Tak for nu.